Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra en, der kalder sig Bilogus, der skriver, hvilken hjemmeside bruger du, når du hygger dig? Og jeg tænker, når du skriver hygger, så betyder det nok, når jeg onanerer. Det kan godt være, det lyder som en overraskelse for nogen, for der er nok ikke så mange, der bruger det, men jeg kan godt lide at bruge Facebook, og så gå ind og kigge på nogen, der tænder mig og sådan noget, og så bare rive mig i fjederen til det. Men jeg håber, det var svar på de spørgsmål, og så, det er ikke det eneste, jeg bruger. Jeg bruger også, Pornhub og Xtube og XNXX og RedTube og Bangbrowse og Xhamster og bare Google i det hele taget, men rigtig meget Facebook i hvert fald. Men jeg håber, du også svarer på de spørgsmål. Husk, I kan stille flere spørgsmål hernede, og du kan abonnere lige hernede, og hvis du har lyst til det. Hej!